Nej, det var, nej, det er faktisk ikke så slemt. Jeg var lige ved at skifte til zoom ud. Så I det? Det havde været en stor fejl. Og det her er faktisk også en stor fejl. Hvad laver du, Jesper? Umbreon er så meget bedre imod... Nej! Nej! Umbreon er så meget bedre imod Jellicent. Hvad laver du, Jesper? Ej, helt ærligt. Hej med jer. I PvP, lige for tiden, der har vi stadig vores for sjov sæson. Og i den her for sjov sæson har vi lige nu Master League og Halloween Cup. Og for ikke at lave den samme fejl, som vi lavede sidste gang med at spille level 40 Pokémon i level 50 ligaen, så tænker jeg, at vi spiller noget Halloween Cup. Og jeg har faktisk forberedt tre forskellige hold til Halloween Cup. Det her hold satser jeg på, det vi skal spille med i dag, fordi det laver en masse skade, og det tænker jeg er det sjoveste at lave video med. Så har jeg et med nogle tanks, og så har jeg nogle tanks, som jeg tænker, at de er sådan lidt safe at spille med. Så afhængig af, hvad for en video I får her, så kan det være, at det er gået godt eller dårligt med nogle af de andre hold. Men jeg tænker, at I får alle tre hold her, fordi hvis I spiller med nogle af de Pokémon, eller hvis I har nogle af de Pokémon her, så kan I jo bruge nogle af dem, hvis I synes, at det er super duper sjovt. Ellers så vil jeg lynhurtigt introducere her, at vi har Halloween Cup inde på pvpoke.com, hvor at det er domineret af mørke og gifttype Pokémon, fordi de er rigtig, rigtig stærke. Det er også en af de fem tilladte Pokémon-typer, I kan se oppe i Halloween Cup deroppe. Insekt, gift, mørke, fe-type og spøgelse. Der er knap så meget spøgelse, men der er et par enkelte, som for eksempel Alolan Malrock og Sableye, der er rigtig stærke. Og så ellers er der rigtig meget gift og mørke, og så et par enkelte insekter. Så har vi noget Sumerud, som selvfølgelig er fe-type osv. Men altså, I kan se nogle af de Pokémon her, der er meget populære. Og i hvert fald nogle, der er sådan rimelig, rimelig stærke. Og en del Pokémon, som generelt er stærke i YouTube, er også tilladt i Halloween Cup. Så vi har altså Umbreon, vi har Frostlass, vi har Sumerud, altså vi har Jellicent, Drapion. Nogle Pokémon, der i forvejen er rigtig stærke. Så selvom at det her det er et tema, så er der altså også nogle Pokémon, der er utrolig, utrolig stærke, der er tilladt i det her tema. Og det er selvfølgelig dem, der dominerer sådan forholdsvis meget. Okay, jeg blev nedstemt, selvom jeg vil kalde det. Streamen bestemmer. Vi spiller med tanks. Så er det, vi gør. Så laver vi en tank-video, potentielt. Nu må vi se. Hvad ranger du i? Der, 14. Og vi starter med Skuntank, som kun er svag over for jord. Så har vi en Umbreon, som er svag over for insekt og kamp. Og så har vi en Azumarill, der er svag over for stød og græs og gift. Det her er et meget blandet matchup, fordi jeg laver ikke særlig effektiv skade på ham, men han laver super effektiv med Bone Club. Jeg laver super effektiv med Crunch. Det er faktisk lidt noget rod, det her. Men omvendt, jeg tror, at han skal shield først. Fordi jeg overlever... Nej, det gør jeg ikke. Jeg overlever ikke den næste Bone Club. Det var virkelig godt skiftet af ham. Hold nu op. Så nu hvor jeg alligevel har spildt masse energi, så please lav defense drop. Ew. Det gjorde den ikke. Sørens også. Nå. Det vi så kan satse på i stedet for, det er, at vi kan få Umbreon på hans Marowak. Han fik ekstra igennem der. Og så kan Umbreon smadre Marowak sådan rimelig voldsomt. Det håber vi lidt på. Det var virkelig, virkelig godt fanget vores modstandere, det der. Og jeg fik også en ekstra igennem. Det sætter jeg pris på. Halløj så til dig, Maltes ven. Hvad løser Spraxy? Spacey, undskyld. Spacey FN. Han spammer da godt, når han er nogle angriber. Psychic spiller han med. Okay. Og hvis I bare ikke han får defense drop, det vil være sådan lidt trist. Please, ikke et ekstra angreb. Det spil her. Nå. Play rough. Det skader ret meget på en Umbreon. Jeg ved ikke, om det er nok til at tage den til gengæld. Nej, det er det ikke. Men jeg tænker, at vi kan overleve et angreb mere. Og måske farm ham ned, det ved jeg ikke. Hvis han så kommer ind med Marowak, er det en lille smule nederen, fordi vi har ikke Hydro Pump. Han laver simpelthen en foul play nu, okay? Han baiter os. Nu laver han så en foul play mere, så det er fint nok. Nu overlever vi, så farmer vi ham ned nu. Og det gjorde han ikke, han har godt nok meget energi på den der Umbreon der. Hold da, eller? Så må jeg altså hellere lave en Ice Beam her. Ellers så går det galt. Til gengæld har vi så lige præcis ikke et ekstra angreb, så jeg frygter lidt, at han kommer ind med Marowak. Men vi må se, hvad han gør. Det gør han ikke, han kommer ind med en Drifblim.
Okay. Så er vi i lidt en sjov situation nu. Begge vores Pokémon, eller Umbreon skal bruges imod begge hans Pokémon. Men Marowak kommer til at nakke vores Gongtank forholdsvis hurtigt. Så jeg tænker, vi tager skånd ind med Gongtank. Får ham til at bruge et angreb. Nu får vi ham til at bruge et skjold først. Men hvis vi får ham til at bruge Icy Wind, som ærligt talt, vi egentlig bare kunne gå igennem. Kunne vi bare lade den gå igennem, ærligt talt? Hvad laver han? Jeg tror, han har to Icy Winds her. Nu shielder vi. Det virker åndssvagt, men nu shielder vi. Fordi han laver en til. Så nu må den godt dø, eller hvad skal vi kalde det. Besvime. Vi skal ikke bruge den til noget. Jeg skulle bare sørge for ikke, at vores Umbreon fik en Icy Wind på sig. Så det håber jeg ikke, han når til. Ikke nogen Icy Wind, please. Åh nej. Ikke nogen Icy Wind. Det var godt. Nu tror jeg, vi har fordelen. Det var lækker nok. Det var en lidt mærkelig start. Men okay. Han kan ikke lave Shadow Ball eller Shadow Bone på os, så han skal fortsætte med at lave Bone Club på vores Umbreon. Nu er det med at tage ham med et ekstra skjold. Men mindre han spillede med Heat Wave, men der er ikke særlig mange, der spiller. Det er Heat Wave eller Fire Blast. Jeg kan faktisk huske, om det er Heat Wave eller Fire Blast. Marowak også kan have. Men det ville undre meget, hvis han havde det, når han spillede med Fire Spin. En Scizor. Se, det er en lille smule nederen, men den her gang har vi bedre safe swap imod Scizor. Han har sågar også et modsvar. Det er jo selvfølgelig en lille smule nederen. Men sådan er der så meget. Så kan vi... faktisk måske ikke helt åndssvagt det her alligevel. Så taber vi Switch. Men vi farmer ned med Skuntank. Og måske får en Flamethrower klar. Så vi kan tvinge Scizor til at bruge et skjold. Måske ikke helt fjollet, faktisk. Bruger det hold lige nu, du bruger. Det er sjovt. Jeg forventer mig på en... Jeg forventer en Plane Ruff, der siger au. Au. Jeg vil gerne lige have den her last resort af. Ja, tak. Så lader vi den næste gå igennem, og så taber vi. Men så kommer Skuntank ind og farmer Azumarill i stykker. Hvis ikke altså, han er lidt grådig nu og lader mig komme. Okay, det var han ikke. Han kunne være grådig og lade mig komme til et angreb. Så havde han haft en udfordring. Men nu taber vi med vilje. Og så kommer vi ind med Skuntank. Og farmer ham ned. Og han skifter simpelthen med det samme. Så skifter jeg videre her. Fik jeg lige grebet en Night Slash nu? Ej, det tror jeg ikke. Det er da ikke en Night Slash mod en Skuntank. Det ville være lidt fjollet. Det var en Night Slash. Det er også resisted. Men han skiftede, så han er låst her. Til gengæld har vi faktisk ikke rigtig noget godt angreb mod ham. Det er sådan lidt nederen, for at være ærlig. Men Scizor er ret skrøbelig. Nej. Han havde også Iron Head. Af for den. Nu ved jeg ikke, om jeg når til to Ice Beams. Scizor er ret skrøbelig. Prøv igen. Så jeg tror, han skal shield alligevel. Jeg er bare lidt bange, for jeg ikke når til et Ice Beam nu. Han laver et angreb, så giver han mig faktisk lov til at nå til en Ice Beam, for den boble, den gik igennem. Han skal lave to bullet nu for at tage mig. Så jeg når til den Ice Beam her. Meget tæt, men jeg når til den. Så han skal enten bruge et shield igen, eller han skal lade den gå. Han lader den gå. Okay, så skifter vi. Så håber vi, Skuntank er god mod det sidste her. Okay, vi har en Umbreon. Og så havde han en meget, meget lav Azumarill, som jeg i princippet bare kan farme ned, ikke? Så jeg tror ikke, vi er så dårligt stillet, som vi kunne være. Selvom jeg er mørketype, så laver jeg jo ild og gift imod Umbreon. Så det er egentlig okay, det her. Når Azumarill i det hele taget til et angreb? Det tror jeg ikke. Jeg tror, at Azumarill er ret flad. Så i princippet kan vi godt bruge et shield her. Selvom det er not very effective. Ja. Hans win condition lige nu er at gribe et angreb. Lige præcis. Det skal han ikke have lov til. Så vel.
Så hvis jeg kaster den flamethrower der, og han har grebet den, så har han haft en chance for at vinde. Nu farmer jeg ham ned. Jeg har næsten to flamethrowers. Jeg burde næsten nå til en flamethrower, men omvendt han kører med foul play. Jeg var tæt på at sige, skal vi ikke trykke på Azumarill og se, om vi kan få ham til at spille et angreb på vores Azumarill? Det kunne være griner. Hvis han overlever den her, tror jeg faktisk, vi kan skifte og gribe et angreb. Jamen, det gør han ikke. Okay, det var meget. Det kunne også være sjovt. Fireblast og Flame Wheel havde Marowak. Okay, super godt. Spiller imod en Azumarill. Se, det er super fint. Det er tæt på, at det er det her, den er med på holdet for at besejre. Fordi vi laver super effektive Poison Stings. Vi har til gengæld lidt smut på den, fordi at vi har Crunches og Flamethrowers, hvilket begge to er resistant. Clay Rough, Hydro Pump, Ice Beam. Jeg tænker, vi overlever. Ja, super godt. Og så skal vi se, om jeg kan få ham til at bruge et skjold. På det her, der kunne være en Sludge Bomb. Det er det ikke, men det håber jeg, han tror, det er. Næh, jo, bøv. Tænk det godt. Okay. Jeg ved faktisk ikke rigtigt, jeg fik ikke talt den her gang, om man har et angreb nu eller ej. Ja, ses. Okay, vi vandt Switch. Og vi har en lille smule energi i overskud. Han kommer ind med en Sableye. Det er egentlig okay, fordi vi kan komme ind med Umbreon på Sableye. Det ligger nok. Plus han synes, at vi skal bruge et shield her. Yep, så vi har en shield-fordel. Og vi fik defense fell. Ja tak. Begge vores Pokémon her er faktisk ret gode imod Sableye. Men jeg tænker, vi går med Umbreon, for det kan godt tanke et return, hvis det skulle være. Han skal næsten skifte ud, for vi har fået defense fell. Det undrer mig faktisk ret meget, at han ikke skifter ud. Vi tanker den her return. Fordi det kunne sagtens have været bait. Jeg forventer, han skifter ud. Gør han ikke, okay. Han har jo defense fell, så det her kommer til at gøre ondt. Princippet kan godt overleve den første. Ja, det er præcis. Undrer mig lidt, han giver mig lov til det her. Har han tænkt sig at bruge et skjold, eller har han tænkt sig bare at give slip på sin Sableye? Det kunne være lækkert, hvis den sidste Pokémon var sådan noget som Toxicroak eller noget. Nu hvor vi har en Azumarill her. Jeg er tæt på ikke at shield, men det kunne jo godt være en return. Ja. Ah, det er præcis. Det var derfor, jeg ikke skulle shield. Nu baitede han os. Jeg ved ikke, jeg har nok energi til, at det der kan være en return. Nej, det havde han ikke. Okay, lige præcis. Så nu burde han så skifte ud. Det gør han også. Han har en Frostlass som den sidste. Så kan jeg godt forstå, at han ikke skiftede ud. Til gengæld mangler vi nu vores Hydro Pump. Det er lidt nederen det her, men jeg tror heldigvis, at Frostlass er skrøbelig nok, til vi bare kan komme op til en Ice Beam og vinde. Ja, han giver op der. Super fint. Halløj, så Frederik. Velkommen til. Okay. Det var lækkert nok. Tanks, det klarer det virkelig godt indtil videre. Lad os bare fortsætte med det. Ej, forkert hold. Jeg gjorde det igen. Jeg gjorde det også, da vi lavede den sidst. Tilbage. Den her gang nåede jeg til gengæld at stoppe det. Det gjorde jeg ikke før. Der gik den instant i gang med kamp. Til siden. Tanks. Det var lige ved at gå galt. Huha. Nice. Okay, vi klarer igen. Vi kører igen. Lissani. Skuntank imod Nidoqueen. Se, det er ret nederen, fordi han har Earth Power. Så vi er ikke særlig gode mod hinanden. Men han har Earth Power, jeg har Crunch. Det der til gengæld ikke en Earth Power, så jeg ved ikke rigtig, hvorfor han bare kaster sin Poison Fang. Altså, det er not very effective. Han tænkte sig at skifte ud eller sådan noget. Han bare tænkte sig at køre direkte Poison Fang på mig. Det kunne faktisk godt være, at det er det, der er hans plan. Okay, han har tænkt sig at shield. Jeg fik defense fail. Nu kunne jeg godt forestille mig, han har tænkt sig Earth Power. Nej, men jeg har for lidt liv nu til Earth Power kan betale sig. Shielder han igen? Det gjorde han ikke. Nu tror jeg egentlig bare, at jeg taber med vilje. Han har fået to gange defense fail til igen. Jeg tror bare, at jeg taber med vilje. Og så kommer jeg ind med Umbreon her. Har han tænkt sig at give mig en Poison Fang, inden han skifter ud? Okay, det havde han faktisk.
det var måske faktisk lidt en fejl. Det kunne faktisk godt være lidt en fejl, for nu skifter han sådan en Pokémon ind, der er okay imod Umbreon. Han skifter Mirror ind, okay? Men han er temmelig flad på sin Nidoqueen. Jeg skulle ikke have skiftet. Jeg troede, jeg ville tage meget mere skade på... hvorfor shifter han? Nå, jeg troede, jeg ville tage meget mere skade på min Skuntank. Ved at... at æde den der Poison Fang, nu hvor mit defense var droppet. Jeg tror faktisk, jeg kunne have vundet det bare at Poison Fang ham ned, fordi han var defense fed to gange. Så det er et rimelig stor fejl fra mig faktisk, det her. Han spiller med Psychic, altså det er ikke særlig heldigt for ham. Men jeg har jo stadig mit defense ødelagt. Tænk, det ser lidt bedre for ham at lave foul play. For den er kun én gang resistet, hvor Psychic er to gange resistet. Lige præcis. Fordi mørke type resister, hedder det Psychic to gange. Jeg ved ikke, om vi faktisk kan vinde. Nej, jeg tror ikke, vi kan. Han brugte skjold i starten. Plus, vi har mistet vores forsvar. Vent, du spiller mod en YouTuber. Gør det. Nå, det kan det godt være. Det vil jeg bare grineren. Hvis det var tilfældet. Cool. Jeg kan lave Last Resort her. Jeg er meget fristet til at bruge et skjold. Men omvendt, jeg tror ikke rigtig, jeg har fået noget ud af det. Jeg tror, vi lader den gå igennem. Og så, hvis jeg kan, kan jeg det? Farme ned med Skuntank? Kan Skuntank farme så meget liv dernede på en Umbreon? Det tror jeg altså ikke, den kan. Jeg tror til gengæld, at Sumeruld kan spise et angreb. Den kan æde en Psychic. Og så har jeg et angreb klar til sidste Pokémon, hvad end det nu er. Han kunne selvfølgelig også prøve at gribe mit angreb på på sin, hvad hedder det, den her, der har meget lidt liv. Det var ikke det, han skulle have gjort, men okay. Han prøvede at gribe et angreb. Det var ikke lige der, den var klar. Jeg fortsætter med at farme ned, selvom det virker lidt åndssvagt, det her. Jeg tror faktisk, vi går så vidt, at vi catcher et angreb selv. Det jeg behøvede ikke engang at catch, okay? Hvad er den sidste Pokémon, der spiller med? Jeg spiller simpelthen med en Sableye, og nu har jeg en loaded Azumarill. Det er ikke særlig heldigt for min modstander, det her. Jeg vil ikke sige, at jeg har hardcounter ham, men jeg har vundet i de beslutninger, jeg har taget, lad mig sige sådan. Har jeg en playoff klar? Det har jeg. Jeg har næsten to playoff klar. Det her er et unintentional shield flex. Jeg vil bare spille sikkert. Og have to skjolde til at summe. Nå, jeg beklager, hvis der er nogen af jer derude, der ser med, som kender vedkommende, jeg har spillet mod. Altså, vi spiller også i en for sjov sæson. Så selvom det er en YouTuber, vi spiller imod, er det ikke sikkert, at den YouTuber spiller med andet end et for sjovt hold. Ligesom, jeg spiller jo på princippet også bare med et for sjovt hold. Eller, det her måske lidt sådan lidt i tryhard, inden vi spiller med Astronaut og Umbreon. Men alligevel, jeg lavede bare et tankhold. Og Skuntank spiller med, fordi jeg aldrig har spillet med den sådan rigtigt. Det her, det synes jeg gælder lidt nederen. Det er faktisk ikke så slemt. Jeg var lige ved at skifte til Sumo, så I det? Det havde været en stor fejl. Og det her er faktisk også en stor fejl. Hvad laver du, Jesper? Umbreon er så meget bedre imod... Nej! Nej! Umbreon er så meget bedre imod Jellicent. Hvad laver du, Jesper? Ej, helt ærligt... Jesper, please. Ja, lige præcis. Jesper, please. Ej. Hvad har jeg gang i? Altså. Og Skuntank resister endda giftangrebet fra Nidoqueen. Det her er jo en næsten sikker sejr, jeg lige har kastet ud af vinduet. Klap, klap, klap. Lige præcis. Totalt hashtag slow clap, et eller andet. Hvad laver Jesper? Men han skal bare gøre kampen spændende. Vi har jo vundet alle sammen indtil videre jo, så jeg skal lige gøre den her spændende. Det bliver jeg simpelthen nødt til. Hvor er det dumt. Hvad laver du, Jesper? Hvad har du gang i? Jeg mangler lige den der gamle Hugo ting der. Hvad har du gang i? Prøv at se, hvad skal jeg gøre nu? Skal jeg gå ind med Azumarill, som rent faktisk kan smadre den, men ikke kan tage imod noget angreb?
Eller skal jeg gå ind med Skun Tank, som jeg ikke kan farme den ned med? Altså, hvad foregår der her? Nej. Og hvad så? Nu går han så ikke ind med Jelly Scent, fordi den vil han sjovt nok ikke spille imod Skun Tank med. Så får jeg min Azumarill på hans Jelly Scent nu. Han shippede, okay? Så nu får jeg Azumarill imod den. Spiller han. Jeg har slet ikke talt. Jeg har travlt med at grine for meget. Please. Jeg håbede lidt, det var en Earth Power, jeg fik shieldet der. Jeg har et problem. Jeg bliver nødt til at shield. Han farmer op. Han laver Earth Power, gør han ikke? Hvis jeg får en Earth Power i hovedet nu, ikke, så fortjener jeg det. Okay, oh god. Vigtigt. Jeg er bange for, at han stadig når til ET. Du kan bare ikke farme ned med den der. Oj. Nå, okay. Så kommer den der forbandede Jelly Scent. Det er sikkert ikke den, der kommer ind. Det var det. Okay, crunch. Og så skifter vi til Azumarill. Vi har stadig en chance. Okay, ind med Azumarill. Han fik defense fell oveni. Han har også en Azumarill. Men vi har play rough. Jeg tror, vi har en chance. Jeg prøver, så jeg kan få et ekstra bubble igennem. Bubble? Ja tak. Eller en halv ekstra bubble, eller hvad du kalder det. Jeg tror, vi vinder. Jeg har ikke vundet endnu. Men jeg tror, jeg vinder. Nu skal han så ikke have en ekstra bubble igennem, vel? Ja, det spil her. Ikke nogen ekstra bubble, tak. Og så fik han det selvfølgelig alligevel. Nå, hold det. Vi burde have fordelen. Jeg siger burde med stort B. Det ved jeg ikke, det lyder dumt. Vi kastede samtidig. Det sætter jeg pris på. Jeg tror, vi skal shield, skal vi ikke? I princippet skal vi være til at beskytte den, skal vi ikke? Vi har ret meget... Nej, Jelly Scent skal vi tage med Skun Tank. Vi er ret tæt på at have en crunch. Men... Er han ved at catche et angreb for mig nu? Jeg har faktisk ikke noget mod at tabe her. For så kan jeg komme ind og farme med den her. Okay. Det var temmelig køligt, det her. Virkelig, virkelig, virkelig en dårlig beslutning, du lavede i starten af det game her, Jesper. Men du kommer tilbage, så det er fint. Hvad har du gang i, Jesper? Helt ærligt. Var det 4. eller 5. kamp? Jeg er lidt i tvivl faktisk. Om det var 4. eller 5. kamp. Det var 5. kamp. Okay, vi har totalt overskud. Alt var planlagt. Vi totalt dominerede vores modstandere. Og lavede en 5-0. Planlagt. Var det godt. Bare i orden, så er jeg ikke. Så Søren, du må have en god aften. Du har totalt planlagt det her. Jeg kan godt lide Eben callet det her, som man siger. Jeg tror, jeg callet det. 5-0. Det er meget nice call. Hold nu helt op. Jeg svarer bagefter, Benjamin. Vi laver lige den her videoafslutning, så kan vi snakke en hel masse. Hold nu helt op. Ja, ironi kan forekomme. Der var virkelig, virkelig mange fejl i det her set. Men nogle gange, så er det også det sjoveste. Nogle gange er det også det sjoveste til video. Så det er fint nok. Hvis I synes, at det er sjovt at se Jesper lave kæmpe store fejl, men stadig have en chance at vinde spillet, så stik videoen her et like. Det vil jeg sætte rigtig, rigtig, rigtig stor pris på. Jeg vil også sætte rigtig stor pris på, hvis I har lyst til at komme en tur ind forbi livestreamen. Twitch.tv/GoJesper. Kom og vær med i chat. Kom og vær med, når vi giver en gas og får lavet sådan nogle optagelser her live. Og vær med til at grine af mig, når jeg laver sådan nogle fejl her live. Helt ærligt, hvor det pinligt at lave sådan nogle fejl på video. Men når man sidder på livestream, og man sidder og optager sådan nogle ting, så er der altså bare et pres, der gør, at man tager nogle åndssvage beslutninger en gang imellem. I må have en rigtig, rigtig god weekend, hvis ikke vi ses på livestreamen. Så kan det være, der er nogen af jer, måske vi ses til Community Day. Ellers så, ja, vi ses lige pludselig i en video, livestream, Community Day. Det bliver sindssygt godt. Hej med jer.